Jeg hedder Jacob, jeg er 22 år gammel, og jeg vil rigtig gerne være børnevært på Ramasjang. Jeg har erfaring ligesom alle andre. Jeg har været lærervikar, jeg har været børneleder, jeg har været træner. Men derudover så har jeg også været maskot til arrangementer og events. Det er blandt andet Geden Gebekko til Giro d'Italia. Jeg har været anden Andy til U21 slutrunden i fodbold. Jeg har været pandaen Rikke ude fra Ringkøbing håndbold. Jeg har været Pixeline fra Vestjysk Bank, og så selvfølgelig en hel masse andre. Udover mine maskotchancer har jeg lavet en kort programserie til Disney Channel for den nye film Flyvemaskiner, som havde premiere sidste år. Tusind tak for historieundervisning og for flyveturen. Det var helt fantastisk. Tak själv. Og lad være med at gøre det her derhjemme. Det er alt for vildt. Vi ses senere. Hvis I ansætter mig på Ramasjang, så får I en fyr, som er fuld af godt humør, har en masse gode idéer og er rigtig god til børn. Jeg håber, I vil læse min ansøgning, og her til sidst har jeg lavet et lille udpluk af idéer, som jeg tænker, det kunne faktisk være sjovt at lave på Ramasjang. Jeg kan ikke sove her, det er min mor, hun snorker. Hej, jeg er super sovtrynen. Nu er vi smut igen. Kan du sove rigtig, rigtig godt? Vi ses.